Danmarks Radio har et website i dag, som hedder dr.dk. Det har det ikke altid heddet. Ved begyndelsen i 1996, der hed det DR Online. Som vi kan se på billedet, så var det den daværende bestyrelsesformand, Finn Aaberg, som ved en lille højtidelighed ude i TV-byen åbnede DR Online. Man kan godt se, at han ser en lille smule betullet ud, fordi han er ikke vant til at bruge nettet. Det var der faktisk ikke så mange, der var i den her periode. Efter det åbnede i 1996, så kan man se på, hvordan det udvikler sig derefter. Og jeg kigger lidt på fasen, eller perioden fra 1996 til 2006, det vil sige de første 10 år. Og der kan man inddele det i fire forskellige udviklingsfaser. Men før vi går i gang med dem, så er der også en forhistorie, der skal fortælles, fordi idéerne til DR Online, de begynder faktisk allerede i 1994, altså 2 år før det starter. I foråret 94, der sidder redaktionsmedarbejderne på harddisken, radioprogrammet. De sidder og tænker over, at de vil rigtig gerne i kontakt med deres lyttere. De har bare ikke nogen adgang til nettet. Der er ingen idéer, der har netadgang. Bortset fra en enkelt tekniker i teknikafdelingen ved TV, han havde selv købt domænenavnet dr.dk og lavet en postserver, som kørte med det. Og han modtog så noget mail indimellem, og det fik man så af forskellige omveje sendt hen til harddiskens redaktion. Det var en kæmpe succes, de modtog på det her tidspunkt. I foråret 1994, 7 e-mails om ugen, hvilket er dobbelt så meget, som de får på brev, så de er vældig godt tilfredse. Et halvt års tid senere, i sommeren 94, så begynder TV-afdelingen i DR også at finde ud af, at det her med nettet, det er måske noget, man skal forsøge at arbejde med. De har en helt anden tilgang end radio. De vil bruge nettet primært som et research-redskab, og de har også nogle visioner om, hvordan nettet skal bruges af en offentlig institution som DR. Så vi har her i den allerførste periode 2 meget forskellige tilgange til web og til nettet. Radiofolkene, de har så at sige et behov, der skal opfyldes. De skal i kontakt med lytterne. TV-folkene har mere nogle visioner, som skal udfyldes. Danmarks Radios ledelse, de beslutter sig at gå i gang. Man nedsætter nogle projektgrupper, ansætter en projektleder. Og de arbejder op igennem 1995, og man kan så første gang vise DR Online for offentligheden på Bogmessen, Bogforum, i november 1995.